Og værsgo. Ja, Man Band, som består af Dennis, i midten Ole og Jesper. I er allerede af bookmakerne blevet dømt til, at det er jer, der ryger ud på fredag. Hvad siger I til det? Hvad det? Jamen, det siger vi til, at det er jo ren og skær matematik. Og selvfølgelig skal de jo basere det på et eller andet. Det er jo de foregående år, hvordan det i øvrigt ellers har set ud. Havde de baseret det på, hvad vi kan, så havde det måske været et andet billede. Men det har ikke rigtig så meget med os at gøre, det der. Så det er ikke noget, der gør jer sådan ekstra nervøse? Tværtimod. Altså, det er faktisk tværtimod. Ja, det tager jo noget presset fra os, ved at vi er sat til at ryge ud som de første. Så kan vi kun positivt overraske. Thomas Blachmann, nu siger bookmakerne, at din gruppe Man Band bliver dem, der ryger ud på fredag. Hvad siger du til det? Jeg siger, at de kan rende mig i røven. Det er jo bare endnu et eksempel på den klassiske stereotype mand, som ikke kan håndtere sit indre følelsesliv. Derfor koger man altid noget, alle følelser ned til, har man købt noget eller solgt noget den dag. Det er de eneste to følelser, den begrænsede mand har og kan håndtere. Eller som de siger, vinder eller taber. Altså det, som er det, Man Band handler om, det er alt det indimellem. Det er alle følelserne. Det er nærværet. Det er kammeratskabet. Det er det, der er værd at kæmpe for og leve for. Så det er jo de følelser, vi prøver at arbejde med, og hvad rager det mig, om der er nogen, der sidder og siger, at de er ude og inde på baggrund af så begrænset et følelsesregister, som den der superkapitalisme på det supersensitive plan, de formulerer, når de sidder og snakker af mennesker inde og ude, altså og spiller penge på lortet, altså fjolser, fjolser. Nu er der også en black man, I skal forholde jer til. Hvordan går det med det? Ah, men det er perfect match. Altså, jeg kan personligt ikke forestille mig med en anden end Thomas. Altså vi har det virkelig morsomt sammen, og så er vi gode til at være konstruktive, og han er inspirerende, og vi har nogle dejlige dialoger. Altså det, jeg tror også, det er skønt. Jeg tror også et eller andet sted, vi måske har vendt det til, at det er en fordel. Og vi har sådan hele vejen igennem det her projekt været velforberedt, og det har vi taget med videre over til ham. Og det har bare skabt en gensidig respekt. Ja. Og så er vi jo voksne mennesker, så altså... Smak på det selv. Det sagde du til mig, Ole, lige helt i starten, da vi talte sammen i telefonen, at I var ikke bange for Blachmann, og det er I så stadigvæk heller ikke. Absolut ikke. Vi har respekt for ham, men vi er ikke bange for ham. At han så måske er blevet lidt bange for Dennis, det, men hvem er ikke det? Altså, det er alle i byen, ikke? Så. Jeg skal også sige, at jeg er meget større end ham. Altså, det... Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.